Det her tager jeg ikke mere på, for jeg har knoklet hende. Ja, til. Han er meget frisk i hvert fald. Det puster ikke mere. Næsten. Ja, du kommer helt i orden igen. Skal vi huske noget færdigt tøj, så? Ja. Hvad var det, I skulle i weekenden? Vi skal på et ophold over på Fyn. Nå. Det er derfor, jeg gerne vil have de her 3 dage i ugen. Ja. Jeg vil bare godt have en eller anden dag i weekenden, så tænker jeg bare lørdag, det er den dag, hvor der sker mest. Så tager jeg lørdag. Du tager ved lørdag. Nej, så tager jeg søndag og fredag, og så har jeg fri lørdag.